Ja, jeg vil gerne byde jer alle sammen hjertelig velkommen her til vores pressemøde, som jo er indkaldt, fordi vi gerne vil præsentere en ny spiller til den kommende sæson. Og det er jo nok ikke nogen overraskelse for jer, hvem det nu er, men det er den unge mand, der sidder her, og I kigger på ham til højre for mig. Det er sådan, at Jonas han skal være tilbage på hotellet inden kl. 16, så derfor vil jeg starte med nogle sådan almindelige oplysninger, og så vil der være mulighed for jer til at stille spørgsmål bagefter. Der kan jeg stille spørgsmål både til Jonas, til Jonas' fysioterapeut, som også er landsholdsterapeut Anders, og der vil også være mulighed for at stille spørgsmål in English or Croatian til Arnel. Det er sådan, at Jonas Zohore, værksted, som han også hedder, han er 210 cm høj. Han er født i 1991, og det betyder, at han her i sommer blev 22 år. Han startede karrieren i Horsens, og derefter gik turen til Spanien, hvor han spillede i en klub i Madrid. I sin sidste sæson i 11-12 i Spanien, der snittede Jonas 11 point og 10 rebounds i 30 kampe. I 2012 der meldte Jonas sig til NBA-draften, hvilket det skabte massiv opmærksomhed omkring hans navn i basketkredsen. Flere NBA-scouts havde fulgt Zohore i Spanien med positive tilkendegivelser til følge. Derefter deltog Jonas i NBA's Eurocamp i Treviso, Italien, hvor han også fik fine ord med på vejen. I sidste ende besluttede Jonas sig dog til at trække sig fra draften, og fik umiddelbart derefter en kontrakt i den bedste litauiske liga, et land, der også er kendt for deres enorme kærlighed til basket, og en liga, der er anerkendt som en af de allerbedste her i Europa. Her blev det dog kun til i alt 7 kampe med gennemsnit på 7 point og 4 rebounds per kamp, inden træneren blev fyret, hvorefter Jonas også blev løst fra sine forpligtelser i oktober 2012. Allerede i november 2012 skriver Jonas så kontrakt igen, denne gang med de cypriotiske mestre, som også er kvalificeret til den europæiske turnering Euro Challenge. Her bliver det dog blot til 6 kampe, 4 af dem i Euro Challenge, med meget begrænset spilletid, inden en skade i december ender Jonas' sæson. Nu er Jonas efterhånden klar igen, og er i øjeblikket en del af det danske landshold, der deltager i EM-kvalifikationen hernede i hallen. Og Jonas er efterhånden ved at være klar igen, og i øjeblikket en del af det danske landshold, der jo som sagt deltager hernede. Der er ingen tvivl om, at Jonas besidder et kæmpe potentiale, og lige så snart han genfinder sit offensive touch og kommer tilbage i topform under træner Arnel Dedic, bliver han et stort aktiv for HC i sæsonen 13-14. Det statistikmæssige højdepunkt for Jonas var i 2011, hvor han var med det danske U20-landshold til EM og dominerede med vanvittige 22,4 point og 13,5 rebounds per kamp. Det er sådan set de sådan helt faktuelle ting. Vi har indgået en etårig aftale, og hvad der derefter sker, det er der selvfølgelig ingen, der ved. Men foreløbig har vi denne her etårige aftale, og så må vi jo så se, hvordan tingene de udvikler sig. Yep, det var det, jeg lige sådan indledningsvis vil sige. Og så tror jeg, ordet er frit til pressen til at stille opfølgende spørgsmål. Ja. Det er til Jonas. Ja. Nu har du spillet i bedste litauiske række. I Spanien har du også været højere niveau end i Danmark. Cypern kommer du så til et vinderhold, der også er med i Euro Challenge, som vi lige har hørt. Er det så ikke lidt downgrade for dig at komme til Horsens, hvor niveauet er lavere, end det har været de andre steder, du har spillet? Om det var til du? Om det ikke er et downgrade for dig at komme til Horsens, der har et lidt lavere niveau, end det du er vant til måske? Jeg er ikke klar over, om man kan sige det sådan. Der er selvfølgelig både nogle gode og nogle dårlige ting i det. Selvfølgelig, man kan godt sige, at niveauet er en del lavere end Litauen for eksempel. Men selvfølgelig, jeg ser også dansk basket og Horsens IC blive bedre i basket og bliver større og bedre udviklet og få flere gode spillere.
men jeg er glad for det valg, jeg har truffet at komme til Horsens IC, og jeg glæder mig til at se, hvad klubben har at tilbyde, og komme i gang og lære folk at kende, og bidrage med det, jeg nu kan. Hvad er det specifikt, du ser frem til? Nu har du sikkert holdt lidt øje med klubben herop til, at du skal til at spille her, kan man sige. Hvad er det specifikt, du ser frem til her i Horsens nu, hvor du har valgt den her klub? Jeg glæder mig først og fremmest til at komme i gang med god træning igen individuelt og få lært en masse nye ting og udvikle mig som spiller. Jeg har nu siddet ude lidt over en halvt års tid, hvor jeg ikke har været så meget i basket og fokuseret på min individuelle træning, hvor jeg mere skulle koncentrere mig om min skade. Bygge den op igen med Anders som fysioterapeut her. Han har hjulpet mig hen over de sidste 4-5 måneder med det. Så det har bare været fokus på bygge min krop op fysisk stærk og mental fokus for at komme over på den skade, jeg har været, og gøre mig klar til sæsonen. Men jeg glæder mig også til at møde de nye holdspillere. Jeg har også samme agent som Calvin, der sidder derovre, og jeg glæder mig til at se frem til at møde de nye spillere og spille med dem og få en god kemi. Nu tætter du på at være oppe på 100% igen nu, altså med hensyn til din skade. Så hvor langt har du tilbage, før du kan præstere 100% igen? Jamen, det er lidt svært at sige sådan, fordi den skade, jeg har, det er ikke en, der bare går væk fra en dag til den anden. Det er noget, man bygger væk sådan stille og roligt. Så det er sådan noget, der kommer løbende med, at jeg mærker forbedringer over små perioder. Men helt klart, jeg kan allerede mærke nu store forbedringer, siden jeg kom til Danmark i december fra Cypern. Og jeg kan også mærke nu her de sidste par dage med landsholdet de sidste uger, at der er store fremskridt, og tak til Anders for det også, for god hjælp. Men jeg regner med at spille med fra første kamp og være på det. Hvad var det for en skade? Det var overbelastningsskade. Af hvad? Af min knæ. Hård træning. Begge knæ? Ja. Anil, looking at a player as Jonas, what's going to be the biggest challenge for you, looking at him as a player that's been out from the game in the full season? What's the biggest challenge for you? Well, the biggest challenge considering Jonas, I wouldn't say that it's going to be the biggest challenge or any kind of big challenges. What we need to do with Jonas is put him in all the process that we're doing, put him safe and sound. That means he needs to feel comfortable going back on the floor and let's say waiting for him, be patient and waiting for him to reach 100% of his abilities. But the challenge with Jonas, I have to say that so far I don't believe that we had this kind of a profile in the club so far, especially considering the big guy. As you were all saying, we know what he's been through when it comes to the leagues, when it comes to the playing with different types of players, different types of leagues, big names. We need to maintain his level definitely, and one of the things he will help us definitely throughout the season, but it has to be a mutual kind of agreement that we are helping him in every aspect of the game. That means when he's done with the season here with us, he's leaving happy, satisfied, and better as a player. Looking at it on the positive side, what can he bring to the team? What do you look forward to looking at Jonas? Well, it's going to be interesting because we will play with two big guys this season most of the times, and Jonas will cover our paint under the basket. We had a kind of a small problems last season with those rebounding, and it affected us a lot, even though we were struggling and we were winning in the end, and we were doing a good job. But at the end of the game, when you see the stats, you can feel we're missing rebounds. First of all, it's going to be closing out the basket and getting those rebounds, and then there's so many possibilities and qualities that Jonas is having. He's athletic, he's fast. He will join us together with Kelvin and I. Transition will be a fast team again, up and down going. Plus all the inside game that Jonas is probably the best at. This is what I'm looking for with Jonas. Yeah, it sounds good.
Er der nogle spørgsmål til Anders, som måske kunne uddybe, hvad det er, Jonas at gå igennem og går igennem skadesmæssigt? Altså, også i kvæg spørgsmål, du spørger, hvad det er, så er det er en typisk basketballskade, når man bevæger sig meget på tær. Og det handler også om, hvordan man holder bækkenet i mange af de spring, man laver. Det vil sige funktionelt, hvordan kroppen rent faktisk fungerer. Det giver nogle overbelastningsmønstre ned igennem kroppen, igennem sener, muskler og led. Og det kan påvirke i specielle mønstre, afhængig af hvilken sport, hvilken elite vi har med at gøre. Og i forhold til basketball, der er det en typisk skade, jumpers knee, diagnosen, at man har en inflammation i patellascenen, i knæets stærke sene, men den er altså skabt af hele det mønster, hvorved en basketballspiller bevæger sig i. Og der skal helt specielt styrketræning og agility træningsøvelser til, rutinemæssig selvbehandling, måde hvorpå Jonas arbejder også i hans privatliv, skal man have ind over til et større eliteopsæt. Det vil sige, det jeg gør med Jonas, det er at stå garant for den generelle elite-del, hvordan Jonas han gebærder sig i dagligdagen, i livet, kvæg den profession han har her. Det skal gå op i en større enhed for at få en rigtig stærk elitemand ud af det. Det her tilfælde en fantastisk basketballspiller. Hvad bliver din rolle nu, hvor Jonas har hjemmebane på Sjælland generelt, hvor du også hører til? Hvad bliver din rolle nu, hvor han så skal spille i Horsens og forlader landsholdet her, når kampen er overstået? Der bliver ikke nogen forskel. Jeg har arbejdet sammen med Jonas i årevis, og ikke mindst her i løbet af de sidste 5 måneder, efter Jonas kom hjem og næsten ikke stå på benene, efter at ikke har haft de rigtige omstændigheder i det klubforhold, han har haft tidligere. Så jeg står garant for, at Jonas får det, og er bare i virkeligheden som en åben bog i journalen til at HIC kan få alle de oplysninger, der skal til, at Jonas skal få det rigtig godt her. Og sikre, at de her omstændigheder bliver rigtig gode for Jonas, så han kan udvikle sig fortsat som en god elitespiller. Og så selvfølgelig i tilknytning til landsholdet, hvor jeg også er på A-landsholdet, og fortsat også i kontakt på den måde selvfølgelig. Så der bliver ikke nogen anden. Det bliver ikke anderledes. Vi holder bare kontakten, hvad det her går. Jeg har et spørgsmål til dig også, Lennart. Nu nævner Arnell, at det er en af de større profiler, I har haft i klubben, og nok også en af de største danske profiler, I har haft. Hvad ser du frem til med henblik på, at det er en dansk profil, I får ind nu? Altså jeg må nok lige korrigere og sige, at vi har jo haft andre store danske profiler tidligere, men så i de senere år er det jo klart, at Jonas er en virkelig stor profil, også størrelsesmæssigt. Men det betyder jo selvfølgelig, at vi jo sætter overlæggeren, som vi plejer at gøre, og håber og satser på at være med til at præge toppen i dansk basket. Det tror jeg helt sikkert med det hold tvillinger, vi nu har under kurven, så bliver det svært at hamle op med insight. Så din vurdering er, at det er tophold Horsens IC i næste sæson? Altså nu er jeg jo altid lidt forsigtig, men vi vil gerne være med til at præge toppen af dansk basket. Er det medaljer? Hvis det er toppen af dansk basket, ja. Er det det? Det er top 4, plejer vi at sige. Så er der jo mange ting, der kan spille ind i den sidste ende. Skader for eksempel. Eller hvem man skal spille mod i semifinalen. Jonas, dine forventninger, så er det så også topplaceringer, eller er dine forventninger så lidt mindre forsigtige, og lad os sige medaljer? Jeg har høje forventninger. Jeg er målrettet, og jeg spiller for at vinde. Og jeg tror også på, at vi får et godt stærkt hold, og vi vil godt kunne nå i hvert fald det, hvor vi sluttede sidste år, og hvis ikke højere. Så. Måske skulle man lave for at vise noget.